Hvad så? Lidt gaming med Nissen, det er mig Steffen, og i dag spiller vi FIFA 13 med vores karriere med Port Vale. Og sidste gang spillede vi mod nummer 2 i rækken, og vi tædede dem. Jeg mener, det var 4-1 eller 4-0 eller sådan et eller andet. Jeg kan faktisk ikke helt huske det, men det er også lige meget. Vi skal simpelthen fortsætte i dag, så det gør vi nu. Vi skal spille mod Newcastle. Er det ikke Newcastle? Det ligner deres logo. Det er en pokalkamp i hvert fald. Jeg tror, det er Newcastle. Kan vi gøre det? Ja, det bliver spændende at se. I hvert fald, så må vi håbe, at Holst han kan klare det, hvis han skal med. Jeg har været i god form på det sidste, og har det godt. Så jeg håber, at jeg ikke lander på bænken i næste kamp. Sam Morsi, det må jeg så lige huske på. Spilkamp. Sam Morsi. Ja, Newcastle United. Vi spiller i de lyserøde, pink dragter. Fordi sådan er vi jo. Vi er alle sammen lidt gay. Sam Morsi, skal vi lige huske på. Skal vi se. Vi er sgu ikke med Holst. Holst, gamle mand. Skal vi se. Sam Morsi, hvor fanden, han er helt dernede. Han er en CMR. Så tager vi Morsi ind i stedet for Holst. Det vælger jeg lige at gøre. Og Griffith, ham lader vi sgu blive ind. Han er rimelig god. Benzia. Ja, hvorfor ikke? Altså, det er fint nok. Benzia, nu når vi har ham, vi skal jo af med ham igen på et tidspunkt, så nu når vi har ham, hvorfor ikke? Selvom jeg tror også, på et tidspunkt snart, vi skal bruge Andrew eller Williamson. Jeg tror, hvis det er vi ikke, når transfer-sæsonen den kommer, eller hvad det hedder, transfer-vinduet det kommer, så går vi af med Benzia. Det regner jeg i hvert fald med. Og så træner vi Andrew op, hvis altså ikke vi har råd til en bedre angriber. Det må jeg se til den tid, i hvert fald lige nu. Så tror jeg bare, det er en rimelig standard opstilling, på nær Morsi kommer ind, i stedet for Holst. Færdig. Og ja, jeg kommenterer selvfølgelig bare under kampen, ligesom jeg plejer, eller har gjort de sidste to kampe. Så det er fint nok. Spilkamp! Så er det blevet spændende pokalkamp mod Newcastle United. Skal vi se, om vi kan gøre det? Jeg håber på mirakler. Kom nu! Nej! Vi har den stadigvæk! Nej! Ej, for helvede! Skal de så have kontra? Nej! Nej! Gå hjem med jer! Gå i bad, Newcastle! Heldigvis. Så er det på den igen. Jo! Fuck, man. Var det ikke Griffith? Det var det, jeg sagde. Griffith, han er god. Okay, skal vi lige vinde? Nej, det skulle vi så ikke. Elliot. Fedt navn. Deres målmand, han hedder Elliot. Det minder mig om et eller andet, ved jeg ikke, et eller andet Disney noget fra da jeg var lille. Nej, lad være. Vi har bolden nu, og skal vi lige se, om vi kan gøre noget godt ud af det. Tag et langskud. Ej, det gik ikke. Desværre. Vi har stadig bolden. Benzia, Yasim, Benzia. Det kan godt være, at vi skal beholde ham. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald et godt mål. Prøv lige at se. Slask siger det lige op i hjørnet, eller lige op i krydsen. Sådan. Og så er det bare videre med 2-0 målet. Skulle vi gerne have. Nej, ved de nu hvad? Det er også Newcastle. Nej. Gå væk med dem. Jeg tåler ikke deres årsyn. Hvorfor bliver han ved med at være derude? Det går ikke. Eller det bliver bare godt for os. Ja. Sådan på. Jo! På. Han tog noget mål efter 32 minutter mod fucking Newcastle, et Premier League hold.
Hvad sker der lige? Er jeg bare god, eller er det bare Port Vale, der er awesome? Jeg ved det ikke. Jeg har regnet med, det er begge dele. Yeehaw! Men nu kan jeg igen lige bruge en af de der vendinger, som jeg har brugt i de sidste to videoer. Det kan være, at jeg vinder 7-0 over Newcastle, men taber 7-0 over det mest lortede hold i vores liga. Oh, ja, det var lidt... Det var lidt slask i røv, det der. Så skal vi lige have et mål inden pausen? Det tror jeg da nok lige, vi skal. Nej, skulle vi så ikke. Nej, nej, de skal ikke have kontrachance. Det må de ikke. Gå væk. Nej, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Hvad? Nej, nej! Oh, kæft, mand. Væk med den bold. Du er dum på dit ansigt. 2-0. Vi fortsætter efter pausen. Så er vi ellers bare i gang igen. Og jeg kan stadigvæk ikke komme over, vi fører 2-0. Efter den første halvleg. Skal det blive bedre nu? Skal det blive bedre nu? Nej, det skulle så ikke. En lille smule ved siden af fra, hvem var det, Benzia, tror jeg, eller Pope. Benzia, tror jeg. Eller Pope, man ved aldrig. Men indtil videre, går det ikke særlig godt. Jo, det går godt. Vi fører 2-0. Så, ser det godt ud for os. Nej, lad oh. Det var en rimelig stor chance, det der. Var det 3-2? Ja, prøv at se, det er typisk lige, mens jeg snakker her, så får de en chance, eller en halv chance. Vi laver i hvert fald lige nogle indskiftninger her, fordi nu er gået 69 minutter. Ja, Griffith, han har kæmpet godt, det har han. Det var også ham, der fik den første chance. Så, han har kæmpet godt, men vi tager ham ud, Griffith. Han er faktisk en af mine yndlingsspillere, vil jeg sige, eller det er han i hvert fald blevet. Hughes! Skal vi prøve med en Andrew, bare lige for at give ham en lille smule spilletid, nu når Ben siger, at han har klaret sig godt i de to, eller to-tre sidste kamp. Nå, det var mig, der målede han, det havde jeg slet ikke lagt mig til. Så er der en chance mere. Yes, 3-0. Ben siger, 3-0. Og igen kan jeg sige i den her video, når man taler om solen. Jeg har lige snakket om Ben siger, at han er blevet bedre. Yes, sir. 2-0. Eller 3-0. Ventilla har skudt 2 mål. Fanden edme godt, man. Det smager godt, Steffen. Desværre må vi tage Griffith ud nu. Men sådan det. Så ser det godt ud igen. Endnu en kæmpe chance. Nej! Nej, hvor var det tæt på? Hvad fuck var det der for noget? To chancer, to omgange. Newcastle, hvad laver I? Hvad laver I, Newcastle? Nej! Godt, vi fik afværet. Altid det bedste at gøre. Under en pokalkamp. Kan du så løbe med dig? Løb med dig, Andrew. Ja. Ben siger. Han gør det godt. Han gør det eddermame godt. Hvad med Newcastle? Skal de lige have en chance, inden kampen den slutter? Det skulle de samme ikke. Nej! Newcastle, gå væk! Med jer, jeg kan ikke lide jer. Det ser ud til, de skal have en... Nej, det skal de ikke. Godt nok. Plukker vi bolden af helvede til. DUM! Vi vandt. Vi vandt 3-0. I en pokalkamp mod et Premier League. Fucking Premier League hold. Newcastle United. Port Vale i hvad hedder det? Hvad siger man? I gør mig glad. I gør mig overrasket. Ja, vi kan også se her, at Benzia, han har fået 9,8. Jeg skulle lige til at sige, det kan være, at han kommer i et nyt level. Jeg har spillet alt for meget Pokémon i min ungdom. Min unge dage. Men det var satanede med én kamp. Dejlig, dejlig. Og det, altså, det at vinde 3-0 over et Premier League hold, ja, Liverpool kan vi så lige se det her, de har vundet
Fucking 5-0. Så vores næste modstander, hvem er den? Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Hvor fanden er vi henne? Vi er der. Vores næste modstander, det er Fulham. Kan jeg se på logoet. Fulham skal vi spille mod næste gang. Fedt nok. Dem kan vi også sagtens klare. Men jeg tror sådan set, det var det. Men mindre der lige kommer nogle opdateringer her til sidst. Det må jeg lige se til. Og de siger, at FIFA 14 det bliver langsommere end FIFA 13. Det håber jeg satanede med ikke. Præmiepenge. 5.000 euro. Eller euro. Dejlig, dejlig. Vær opmærksom på, at en af vores kampe er blevet flyttet mod Wimbledon. Det er lige meget jo. Fuldstændig lige meget. Tusind tak for at I smed. Det kører for morsi. Kan vi lige se her til sidst. Vi ses i næste video. Ha' en dejlig dag. Hej hej.